For mig det føles ikke som om det er arbejde. For mig det føles meget naturligt og meget nemt. Angus har været hospitalsklovn på Skejby sygehus i 6 år. Han besøger børneafdelingen 3 gange om ugen, hvor børn med hjerteproblemer ligger. Angus er en vigtig brik i børneafdelingens team. Så kommer I også hjem nu. Det har været sjovt og tragisk samtidig. Hvordan er det? Man kan ikke undgå at komme ind i folks historie, specielt når man lærer dem at kende over mange år. Det er ikke det tricks og det ting, jeg har i lommen, det betyder noget. Så det er den personlige kontakt, det betyder noget. Ja. Var det det? Okay. Det var lidt mørkt. Hans opgave er at lette den svære tid for børn og forældre. Han hjælper blandt andet med at få taget blodprøve. Rasmus og hans mor og far er netop ankommet til hjerteafdelingen. Rasmus, han er lige heroppe. Det ved ikke, hvad er galt med ham. Han skal ind og undersøges. Han sidder i et uvidsthed. Og i det periode, hvor han sidder i uvidsthed, sidder han og hele hans familie og griner. Jeg har givet dem et psykisk massage. Man starter med det her 2, og så skal man lige have den 3. Angus er for længst blevet uundværlig på børneafdelingen. Og Angus synes også selv, at hans job er vigtigt. Er det ikke det? Nej. Så nu har vi en reb. Så skal man have et arbejde, hvor man ikke tænker på det, hvor langt man inde er. Man ikke står og kigger på ur. Nu er det tid til at gå, nu er det tid til at gå ind. Det synes jeg, det er en ordentlig arbejde.